cruise control indtil nu i den danske liga. De seneste 2 sæsoner har... Jo, måske den her sæson, men der er sket vilde resultater før. Har fået kunstig åndedræt. Ikke nødvendigvis en sejr kun, der kan... Meget bedre i den danske liga siden... Den spilleplade, hvor Mikkel Hansen fik comeback efter 7 måneders håndboldpause. Det begynder med at brænde på Sander Hejren, der indleder i til overmålet. Igen må sidde ude nu. Ganske imponerende statistik fra den norske landsholdsfløj. Rigtig modstander i opgøret herfra. 8 mål i Skjern. (2-2). Wow, det var en fra Mikkel Hansen til Christian Bjørnsen. Ikke nogen i verden, der er dygtigere end Mikkel Hansen til det. I amerikansk fodbold. Ja. Og det er sikkert til 3-3. Sagde jeg heller ikke. Det glemmer du smidt afsted, Nikolaj Nager. Adler Adlersson har set, hvor relativt enkelt det er med... Hokser. Usikkerhed og mange tekniske fejl i indledende fase for Landin måske lige 1% for stor. Det er overplacerer. Og Bjørnsen kvitterer med udligning. Jeg giver dig helt ret. Det der, det lignede... Jeg har alt for meget tid. Kommer her igen til at tænke over, hvem det er, der står derinde. Et niveau i rigtig mange år, som Niklas Landin har gjort det. Jeg siger ikke, det kun er Niklas Landins skyld. En dårlig sæsonstart i Tyskland. Tager gerne ansvaret igen. Og Mikkel Hansen. Skimmerne er lavet af... Vlar. Afslutning og returbold. Vlar heller ikke rigtig de omdrejninger, vi har set ham. Så var der plads til Hokser. Den var ikke eksisterende på straffekast. Og den er god for Bjerre, efter lige at have brændt Ikast fortsatte efter midtudsejr over Odense. Var en kæmpestort hjemme over rivalerne. Men selv ikke i den her omgang. Men jeg skrabte noget til, så tabte hjemmeholdet spillet foran. Aalborgs føring bliver større og større. Nu på 3 mål. Og det betyder første timeout fra Arne Adlersson. Noget vi har set tidligere, men mest i forbindelse med 7-mod-6-spillet. Mere Svisaj til fadet, men ikke har Nikolaj Enderlej til rådighed. Går og spille 7-mod-6. Det blev så ikke den. Han er også dygtig på straffekast. 11-8 til Aalborg. Det giver altså ikke frikast. Bare giv Bjørnsen bolden, han brænder ikke. Den får lige en afretter. Afslutning Markus, der springer forbi Landin. Ja, det er ellers meget smart lavet af Markusen. Ja. Ja, det er med stor kvalitet, det Mads Hokser laver her. Og det må være frustrerende for TTH Holstebro. Og vores spiller på sin første 4-målsføring. Igen, sammen med Nørre. Det glemmer det sat op. Det er en god redning, den der kommer fra Sander Hejren. Til ham der, han har været nummer 3-4 i køen til det norske landshold. Potentiale i Sander Hejren bliver sat lidt tilbage. Rigtig godt her i arenaen mod Kolding, var han... Mikkel Hansen er i spilhumør. Det vil han gerne have fat i. Ja.
for skade. Og kan løse lidt minutter hist og pist. Niklas Nygaard, Jonas Prindal, ny sammensat par til den her sæson. Hvor fortsætter med at trække fra. Hvis han har sin skudarm fri, så er det sådan set lige meget, hvad du... 16 af de 17 Aalborg-mål i første halvleg fra Mikkel Hansen, Mads Hoxer. Nu kom der nummer 2 fra Sebastian Barthold på de 2 mandskaber efter den her første halvleg. Her får vi lige den sidste scoring igen fra Barthold. Og med Gulliksen helt nede fra hjørnet. I valgte vej forbi Niklas Landin. Og det fordeler Hansen bare meget, meget simpelt igen. Op og tro. Åbenbart heller ikke at være ekspert. Så står verden ikke længere. Bramming afsted. Og forbi Landin. Nick jinxede det. 19. I træk. Og hvor Markusen fandt hjørnet. Har taget det i brug i slutningen af første halvleg, men sidder vi også herovre kan være så. Det er ikke fordi, at og Markusen på sine bedste dage er... Gulliksen. De fås ikke med ind til. Nyd lige. Altså den figur, han kan lave her. Stram kunne du så forstå. Op i højre arm. Hvorfor hører du ikke efter? Ja, rigtigt. Rigtigt. Men det er altså Erik Thurin. Mikkel Hansen med en ny mulighed. Det er der til Barthold. Så kommer der en redning fra Josef Chava. Så står den 2-2 i den direkte duel mellem den norske fløj og den danske målmand. Ej, hvor er det godt nok til tog af skilt til atomer. Fuldstændig. Jamen selvfølgelig. Altså der findes chancer, og så findes der de rigtig store chancer. Sikkert her. Ja. Den der duel vinder Simon Hall hver evig eneste gang, når han har resulteret i enten scoring eller udvisning. Forsvarsspiller er virkelig blomstret op, også i... Skulle vende Simon Hall til at præstere. Alex Flahr. Har en af verdens bedste målmænd. Ja, hvad du ser. Og så stadigvæk se sig selv i øjnene. Det kan man jo i den danske liga. Det vil selvfølgelig være en anderledes opsamling efterfølgende af holdet. Der kom den op venstre, Jonas. Nå, men lad os lige tage den, Møller, fordi det er jo ikke en vorhar, du sidder og kritiserer for fundamental. Det er jo ikke Halle, der får det. Ja, det er jo også min skue håndbolden på, og du kan jo også have stregspillere, der må... Det gavner. Det
i min optik. Fremragende returløb af Christian Bjørnsen. Alting rigtigt. De skal spille god håndbold, hvis de skal slås. Vi skal ikke give dem bolden. Og en streg underfaren og Adlerson, at man ikke vil forære tingene væk. Aalborg skal være på dem. Mikkel Hansen og Hoxer står lidt sådan fra dig til mig. Hvem skal tage skuddet? Men hvad så med Hoxer? Han har på ingen måde spillet sig af. Ja, han havde det svært i januar. Præcis, men med de præstationer, han laver for Aalborg i øjeblikket, til 3. Det er der nok næppe. Så er du i hvert fald ude i kun at tage en højrefløj med. Det kunne også det er jo så det fornuftigt op. Ja. Der var Hoxer så igen. Mikkel Hansen. Altså, det var den arbejdsdag. Marinus Munk. Men han plejer at få i hvert fald. Norsten startede også de kampe. Så er det jo sådan blevet en lille hjørnesten, at man så også skal turde gøre det. Bramming reducerer, men stort set alle andre hold i den danske liga efterhånden. Tredje scoring. Fin aflevering fra Munk til Antonsen. Schabar redder i første omgang. Mads Hoxer sejr på 35-27. Til Tober med. Udvisning. Dum udvisning til Smed for fejludskiftninger. Mod Aalborg, så skruede Hansen og company. Det her 8-måls nederlag mod Aalborg.